God aften alle sammen, og velkommen tilbage til Frihed. Jeg vil gerne sige først og fremmest tak. Bare følg med. Det sætter jeg stor pris på, og jeg håber, der er flere. I aften, der har jeg emner, jeg gerne vil tale om. Startende med, lad mig prøve at tage jer med tilbage. Fordi jeg ved ikke, om det bare er mig. Jeg kan huske, at for 3 år siden, hvor det regering, vi har her på skærmen, blev lavet ud fra, jamen først og fremmest i hvert fald, Jakob Ellemann og Venstre havde lovet aldrig at gå i regering med Mette Frederiksen. Og så blev den lavet med et henblik. Det henblik, der skulle rejses flere penge. Det var det, vi fik at vide. Det var det, danskerne skulle være forberedt på. Vi skulle generelt være forberedt på, at der var krisetider. Det var det, vi fik at vide. Det var det, vi blev præsenteret for. Der var ikke nogen, der har nævnt noget omkring det i valgkampen. Men alligevel, så skulle vi gøre det. Vi skulle nemlig fjerne en helligdag. Det var det besked, vi fik fra den regering, der kom ud dengang. Jakob Ellemann forsvandt så 6 måneder efter det, på grund af stress. Eller hvad det nu var. Jeg mener, det var stress. Og det sker. Der er ikke noget der. Jeg vil ikke sige noget imod Ellemann på grund af det. Kan man så snakke om, at det måske var lidt noget svineri? Gør det på den måde? Ja, det kan man godt. Men de gjorde det. Og det er nu sådan dengang, den regering og den virkelighed, Danmark må leve med. Det er sådan, det er. Der er ikke noget at gøre. Det mindre Liberal Alliance og nogle af de andre i blå blok får nok stemmer til næste folketingsvalg, så tror jeg næppe, vi ser stå bededag. Det er jo en skam. Det er en skam. Men dog skal der være lidt ros. Der skal nemlig være den ros, at i det mindste, så var de hurtige. Det var rigtig hurtige, faktisk. Jeg tror ikke, jeg har set nogen politikere, der har været så hurtige til at få en lovpresse igennem. Udover måske Mink-sagen for mange år siden. Den er heller ikke den, jeg vil kommentere på i aften. Men de var hurtige. Det skal de have ros for. De tog og gjorde et aktivt valg, og man så må mene, det valg eller ej. Og det valg kørte de igennem rigtig hurtigt. Rigtig hurtigt. Så kommer det sjove så. Fordi nu er der jo kommet lidt suretal ud, synes jeg. Jeg vil gerne kalde dem suretal, trælstal, tristetal. Kald dem, hvad du gerne vil. Kært barn har mange navne. Hvis vi kigger på det her, koster ikke vestlig offentlige finanser 33 milliarder kroner. Det var jo en slat, vil nogen nok sige. Og lad det synge ind en gang. Fjerner en helligdag for at tjene 3,5 milliarder, tror jeg, det var de samme sagde. Efterfølgende har de vismændene så været ude at sige, at beløbet er nok lidt mindre, især fordi de fleste fik en ekstra fridag. Nogle virksomheder gik endda så meget imod regeringens ønsker, at de gav bare en betalt fridag. Det var sådan, det var. Men i hvert fald, sagt, det var mest hurtigt. Det her problem til gengæld, det er ikke noget nyt. Jeg tror, de her tal, hvis jeg ikke lige husker helt forkert, nu kigger jeg lige efter. Ja, det var i 2017. Jeg læste en artikel den anden dag om, at nu var det steget til 37 milliarder kroner, som vi bruger på ikke-vestlige indvandrere, i forhold til nogen, alle de her ting, så for folk, der ikke går på arbejde. Folk, der ikke går på arbejde. Det vil sige, manglede 3,5 milliarder kroner. Sagde de. Fandt jo så pengene efterfølgende. Det var det, de sagde. Så forholder os det. Hvad gjorde de? Jamen, de fjernede store bededag rigtig hurtigt. Jeg har aldrig set dem løbe så hurtigt stærkt før. Aldrig. Aldrig sket før. Det her problem har vi haft i årevis. Og der er ingen, der gør noget ved det. Du kan have 8,5 store bededag rundt regnet. 37 milliarder, tror jeg der. Sådan rundt regnet har vi omkring. Det har vi nok ikke. Jo, det har vi, fordi det er 30. Jo,
En er måske en lidt alt højere. Så mange store bededage kunne vi have sparet, hvis vi kom det her problem til livs. Vi har en regering, som har siddet magten i 3 år. Den nuværende regering. Før det, der var der jo en mindretalsregering med Socialdemokratiet, og det vil sige, at Socialdemokratiet har haft 6-7 år nu, hvor de har siddet på posten og siddet på magten. Og i stedet for måske at gøre noget ved den forfejlede integrationspolitik, jamen så gør regeringen altid, hvad de plejer. De tager det ud på de almindelige mennesker, de almindelige borgere i Danmark. Så bededag, jamen for mig, jeg er teknisk set funktionærlønnet, det er jeg glad for. For mig, der betyder bare en ekstra arbejdsdag. Jeg får hverken mere eller mindre i løn, jeg får så lidt for i forhold til noget bededag tillæg. Det er, hvad det er. Gengæld, så har jeg da mange familiemedlemmer, som mistede noget overarbejdsbetaling. De skulle arbejde på stor bededag, fordi landet går jo oftest ikke i stå, bare fordi vi har en helligdag, det er ret sjældent. Jeg tror ikke, jeg kan tælle mange gange, også da jeg arbejdede på lager, at jeg skulle på arbejde mellem jul og nytår, også på juledag, fordi der skulle stadig varer ud. Det er jo sådan, hverdagen er. Men jeg gik så også på arbejde til 100% af lønnen, fordi det var en hel dag. Det er der andre, der ikke gjorde. Men i hvert fald, nu sidder vi her. Må du så leve med det. Jeg er nu stået bededag for at spare, lad mig lige sige det igen, for at tjene 3,5 milliarder. Gengæld. Socialdemokratiet sidder på magten i snart 7 år, og de har intet gjort ved det her. De har endda lempet reglerne. Det er nemmere for udlændinge at komme til Danmark. Hvor længe skal vi blive med at finde os i det? Hvor længe skal vi i Danmark, resten af Vesten, fordi det her det er ikke kun et dansk problem. Vi er ved med at finansiere folk, der ikke er i landet, og ikke gider tage deres del af ansvaret for landet. Fordi det er egentlig det handler om. Det er ansvaret for Danmark, ansvaret for at vælge hinanden det godt, og ansvaret, vi bliver nødt til at løfte folk. Personligt har jeg et kæmpe problem i den forstand, at jeg har nævnt det her før, men jeg mister tilliden til vores folkevalgte politikere, og de egentlig altid straffer os, ganske almindelige folk, ikke os, der bor i Strandvejen, eller på Strandvejen med store villager, ikke dem, der bare sidder derhjemme og laver ingenting, ikke dem, der begår kriminaliteten, dem, der decideret voldtager, dem, der overfalder folk, dem, der begår økonomisk kriminalitet, sælger narkotika eller kommer efter dig. Det er ikke dem, der bliver straffet. Det er altid os. Det danske folk, de almindelige danske borgere, dem, der bliver straffet. Det værste er, jo mere man dykker ind i fakta, jo mere tydeligt bliver det. Hvis vi for eksempel kigger lidt på kriminalitetshyppigheden i forhold til mænd, det her det er fra 2020, nye tal, så vidt jeg kunne forstå, var ikke meget pænere, der kunne jeg ikke lige finde det, så beklager jeg mange gange. Hvis det er, så laver jeg gerne et opslag med det. Så tallene viser dog deres tydelige sprog. Viser indvandrere fra ikke-vestlige lande, som er efterkommere, får mere kriminalitet. Det her er igen ikke et nyt problem overhovedet. Sagt, det her det er fra 2020. Det er næppe blevet kønnere de senere år. Jeg har lige set en gutter, der har overfaldet en mand i en metrostation i København. Bare fordi. Vi i Danmark og vores folkevalgte politikere har et ansvar for at begynde at beskytte os, borgerne, noget mere. Jeg vil personligt helst ikke have,
at Danmark ender ligesom Frankrig for eksempel, hvor Paris gader per dag er fyldt med folk, som gamer, stjæler, sælger ting, som ikke er ægte, og så videre. Og gør det lige foran politiet, og politiet gør ingenting, fordi der er for mange af dem. De kan ikke gøre noget alligevel. Nu sidder der sikkert nogen og tænker, jamen Christoffer, hvad gør vi så? Jamen for mig at se, så er der et par muligheder. Nummer 1, så bør vi måske at melde os ud af menneskerettighedskonventionen. I hvert fald de artikler, der handler om, at vi ikke kan hjemsende folk, hvis de begår kriminalitet. Jeg går ikke ind for, at vi skal hjemsende alle. Det gør jeg ikke. Men dem, der begår kriminalitet, de bør ikke have lov til at være i Danmark. For min skyld, så burde det hele EU lave om på den regel. Nummer 1. Så er der nogen, der siger, jamen Christoffer, deres hjemland vil ikke tage imod dem. Okay. Det er rigtigt nok. Det er der nogen, der ikke vil tage. Men så må vi simpelthen tvinge de hjemlande til at tage imod dem. Hvordan kan vi gøre det? Jamen for mig at se, nu er vi med i EU, og vi er ikke det eneste land i EU, der har det her problem. Hvad med, at vi stoppede alt handel med de lande, som ikke vil tage imod deres egen borgere igen? Hvis de får ulandsbistand, jamen så må vi stoppe ulandsbistanden, indtil de tager imod deres egne borgere. Er det forkert af mig at sige det? Det ved jeg ikke. Det synes jeg personligt ikke. Det handler om et ansvar. Det handler om at have respekt for loven. Og det handler om at gøre det rigtige for det land, kommet til. Jeg og flest andre, tror jeg, så den her forfærdelige indslag med Sara, som hvis forældre sidder på Kærshovedgård, og hun er decideret, hende og hendes søskende er troet på livet. Fordi hendes forældre ikke kan leve med, hvilken kvinde hun er vokset op og blevet. Det er forfærdeligt. Det er endnu mere forfærdeligt, vi sidder med nogle myndigheder her i Danmark, som intet gør. Ikke engang en fodlænke har deres forældre fået. Sara har endda skiftet navn, fordi at PET vurderer, at hun er. Og alligevel gør vi ingenting. Det er nyhedshistorien i et par dage, så forsvinder det igen. Jeg vil anbefale at se indslaget, fordi det Sara, hun sidder og siger, den måde, hun kigger ind i kameraet på, snakker til politikerne på, det er det, vi har behov for mere af. Fordi jeg har ondt af Sara. Jeg har ondt af, at vi er nået til et punkt, samfund ikke kan hjælpe en ung, modig kvinde som hende. En, der gerne vil være her. En, der gerne vil gøre det rigtige for Danmark. En, der har integreret sig. Kan vi ikke beskytte. Fordi der er nogle konventioner, der står imod det. Undskyld mig, så må vi melde os ud af konventioner. Det er min holdning. Det er min mening. Og jeg håber, der er flere, der snart stemmer på. Det skal også lige siges, før jeg bliver kaldt racist, nazist, eller hvad der nu ellers kunne blive kaldt, skal jeg være hurtig til at sige, jeg er ligeglad, om du kommer fra Irak, Iran, Afghanistan, USA, Kina, Frankrig, Italien. Det er fuldstændig ligegyldigt. Begår du kriminalitet i Danmark, så bør det være en enkelt tur tilbage, hvor du kommer fra. Og der skal ikke være nogen bagatelsgrænse. Og måske lige en p-bøde. Det er fair nok. To på en cykel. Okay. Begår du nogen form for grov kriminalitet, vold, voldtægt, mord, hvad det nu kunne være, så bør det være en enkelt retur hjem. Jeg gider ikke engang betale for, at de sidder i fængsler herhjemme. Hvorfor? Vores fængsler er bedre end de fleste folk, der bor på gaden har det. Det er vildt, at vi er nået dertil, er det ikke det? Det er lidt vildt.
Især fordi, kommer det næste, så ser jeg så noget her i dag. Det er en artikel, jeg fandt over på Berlingske, tror jeg nok, det var. Den er et læs, hvis du gider. Jeg har anbefalet. Det her, det er Salma, mener jeg, hun hed. Salma flygtede til Danmark, så vidt jeg kan forstå. Fordi borgerkrigen i Syrien, og igen, fair. Det er en legit årsag til, at hun er kommet til Danmark. Hun er flygtet. Deres tidligere præsident dernede, han var en forfærdelig menneske. Og hans nationalgarde, eller kongelige garde, eller hvad de blev kaldt for, var ikke verdens bedste mennesker. Lad os bare sige det på den pæneste måde, jeg kan. Salma her har nu valgt, fordi af hendes børns skole havde et pride-flag hængende, hvor børnene lærte om det, at rejse tilbage til Syrien. Det siges i artiklen, både på Berlingske og Se og Hør, der kalder hun Syrien for sit hjem. Igen, helt fint. Her kommer det lidt sjove for mig dog. Og lidt det forfærdelige også. Følge UNHCR, som er FN's flygtningeorganisation, dem der oftest rådgiver os, Vesten generelt, om hvornår vi kan sende flygtninge tilbage til deres hjemlande, på grund af krig, eller hvad det nu kunne være. De sidder selv og siger, det er ikke sikkert at rejse tilbage til Syrien. Det er ikke sikkert at rejse hjem til Syrien. Det skal lige siges. Salma har, så vidt jeg kan se på billederne, men der selvfølgelig det er nogle andre, men hun har 3 børn. De er flyttet til Aleppo i Syrien. Et sted, der dagligt er skyderier. Stadigvæk. Prøv lige at lade det synge ind en gang. Salma flygtede fra Danmark, fordi hendes børn så et pride-flag i klasselokalet. Det var et emne, der var for voksne fra hende, og for Guds skyld, bed mig vel, hun har rejst, det er slet ikke det, jeg er sur. Det er slet ikke det, jeg synes, der er forrygt. Det, jeg synes, der er forrygt, det er, at vi har en organisation, som sidder og siger til os, I kan ikke sende 45.000 syrer hjem. Det er for farligt. Mens vi så har en influencer, som selv rejser hjem til Syrien. Altså, er der nogen, der kan få det til at give mening for mig? For det kan jeg ikke. Det er de samme mennesker, der sidder og siger, at vi ikke kan sende folk hjem til Afghanistan, men som sagtens rejser der hjem til Afghanistan på ferie til familien. I Danmark, det her det er jeg stolt af. Der kan du sige, hvad du vil. Du kan tro på, hvad du vil. Du kan leve, som du vil. Generelt set, uden at risikere at ryge i fængsel. Nu ved jeg godt, der er kommet koranlov, men det er ikke det, pointen er. Vi har en meget stor ytringsfrihed. Og jeg mener ærligt talt, at vi er til grin. Vi er til grin. Og det er ikke kun Danmark. Det er den vestlige verden her i Europa. Jeg tænker på, USA gider ikke blande ind i det her, for de har deres egne problemer. Men vi er til grin. Vi har nogle konventioner, som bliver misbrugt af mennesker, som ikke vil dig og mig det bedste. Det er desværre sandheden, efter min mening. Der er nogen, der arbejder sammen. Det der har endda været Lotte Kofod ude at sige, blandt andet fra SF, sektorfejl, dengang hun sad inde ved kommunalverdenen, og snakke førtidspension, jamen så var folk blevet guidet til at sige, hvad de skulle sige, af andre ikke-vestlige indvandrere, de kunne få førtidspension. Det er forkert. Det er forrygt. Det bør stoppes. Og det er her, min pointe kommer ind. Regeringen kunne fjerne en helligdag, som Danmark har haft, jeg ved ikke hvor mange år, på 6 måneder. Det kunne de fjerne. Men at melde sig ud, eller få ændret på reglerne,
Det har de stadig ikke fundet ud af. De taler om det, ja, men de har stadig ikke fundet ud af, at de har ikke gjort noget. Nu ved jeg godt, at det valg, der er lige om lidt, det er kommunalvalg. Det ved jeg godt. Jeg kan prøve at sige det til dem, der siger stem Palæstina, men det er ikke kommunalvalg. Og jeg ved godt, at på et kommunalvalg, der kan vi ikke gå ind og sige til regeringen, hey, tag jer sammen, meld jer ud af de her ting. Fordi regeringen har ikke noget med kommunalvalg at gøre. Selvom jeg tænker nok, Mette Frederiksen er lidt bange for at tabe København. Tidsspring. Men os danskere bliver også snart nødt til at gå på gaden og vise vores utilfredshed med det her. Efter min mening, så har vi danskere en alt for lang lunte. Vi tillader alt for mange af de ting. Og igen, jeg vil bare lige sige det med det samme. Det er ikke fordi, jeg er hverken racist eller nazist. Jeg er pisse ligeglad, hvor du kommer fra, så længe du ikke tager fra kasse 1 og ikke giver noget tilbage til kassen. Det er mit problem er, kommer og sylter på vores samfund, så gider jeg ikke have dig i vores samfund. Begår du kriminalitet i vores samfund, så gider jeg ikke have dig i vores samfund. Jeg kan ikke se den her længere. Jeg kan ikke forstå, at der er nogen på venstrefløjen, der sidder og siger, jamen så Christoffer, så må du være racist. Det er fordi, du ikke kan lide brune mennesker. Jeg er pisse ligeglad, hvor du kommer fra. Jeg er pisse ligeglad, hvad hudfarve du har. Så længe du er et godt menneske. Det er det, jeg går op i. Er du et godt menneske? Opfører du dig ordentligt? Passer du dig selv? Passer du dit arbejde? Betaler du din skat? Begår du ingen kriminalitet? Dejligt. Så er du et menneske, jeg vil glæde her i mit land, lige meget hvor du kommer fra. Bare fordi mig og mange andre danskere gerne vil have, at der bliver taget noget ansvar fra vores politikere nu, betyder ikke, at du er racist. Gør det ikke. Det handler lidt om for mig at være på den rigtige side af historien. Det håber jeg, der er nogle flere, der vil gerne vil snart. Det håber jeg virkelig. For at slutte af på noget helt andet. Så lidt omkring det med venstrefløjen. Og jeg vil gerne lige fortsætte en lille smule på det. Så har jeg vores allesammens kære Özlem Cekic. Jeg beklager meget, hvis du ser det her, eller nogen andre, og jeg udtaler navnet forkert. Jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal sige det. Beklager. Men hun er i hvert fald tidligere folketingsmedlem af SF, og har nu i dag kaffe og et eller andet, hedder den, en organisation, der hjælper at skabe forståelse for islam og så videre. Jeg snakker om det, og det er en god. Det er derfor, jeg starter kanalen. Vi vil gerne snakke om det. Til gengæld, så var hun BT, vores kære Özlem Cekic her, der hun siger, det er, at det løber hende koldt ned ad ryggen, og det er at høre, hvilke krav, der vil blive sat til folk omkring statsborgerskab til Danmark. Kære Özlem, nu siger jeg det bare lige pænt ud. Jeg håber, du ser den her. Men bare lige så, der er ingen tvivl om, du har ingen ret, medmindre du er født i Danmark, til at få et dansk statsborgerskab. Det er en glæde, hvis du får et dansk statsborgerskab. Det er en ære at få et statsborgerskab. Danmark er et godt land. Det er jeg stolt af. Jeg er ekstremt glad og taknemmelig for, at jeg er født her. Ja. Senere i interviewet, der siger hun også, at hun får det til at... Hun synes, det minder lidt for meget om Tyrkiet. Tyrkiet skal lige siges halvt om halvt en diktaturstat. Halvt om halvt. Når jeg siger, de er et halvt om halvt, så er det fordi, dernede, der er der mundkurve på journalister. Dernede, der er der mundkurve på mange mennesker omkring, hvad det er, de gerne må sige. Og jeg synes faktisk, Özlem, at når du siger det her, så underminerer du fuldstændig, hvad det er, de folk egentlig går igennem. Og det er noget ulækkert noget. Fordi i Danmark, der har hun præcis lov til at have den her mening. Det har hun. Respekterer hun har mening. Jeg synes, hun er mega fejl på den, men jeg synes, det må hun sige. Og hun må gerne have den mening. Men at stille krav om, at du kan dansk, at du kan svare på vores indførelsesprøve, hvilket jeg har taget også. Jeg har taget den i flere år, og jeg består den stadigvæk. Samtidig skal det jo lige siges, godt være ikke alle, fordi jeg ved godt, der er flere af mine venner, der ikke kan svare den, og det er fair nok. Men du får altså alt materialet inden testen, som du så kan lære.
Det er ligesom at gå op til en prøve i folkeskolen, gymnasiet, universitetet. Det er ikke bare, når du kommer ind, så får du, værsgo her og udfylde de 40 spørgsmål, hvor mange der nu er. Det er det jo ikke. Altså, lad os nu lige være på bølgelængde her, og forstå, hvad det egentlig er, det handler om. Det er som ligesom, når du får lektier for, så skal du lære det sproget, du skal lære at læse, du skal lære om vores kultur og så videre, og så skal du svare på de her 40 spørgsmål, 50 spørgsmål, jeg kan ikke lige huske, hvad det er. Er det for meget at stille krav? Det synes jeg ærligt talt ikke. Jeg synes på mange måder, det kunne være hårdere. Og igen, jeg synes jo, det skal være hårdt for alle. Igen, det er ikke for dem nede fra Mellemøsten. Det er ikke dem ude fra Østen. Det er alle. Fordi det er ære, det er noget, man skal være så glad for at være dansk. Fordi vi har så mange muligheder. Vi har det rigtig, rigtig godt på vores friheder og så videre. Det her, det handler ikke om had. Det handler om retfærdighed. Det handler om sund fornuft. Det handler om Danmark. Jeg håber, alle folk, der har set den her, har nyt videoen. Jeg glæder mig til at se, hvad I har kommentarer nede i feltet. Down below. Jeg håber, I giver den en comment. I må også gerne meget give det et like. Dele den her video, så det mit budskab kan nå ud til nogen. Hvis du mener, jeg er helt forkert på den, så husk som altid, du har ret til at sige, at jeg er helt forkert på den. Men kom med en årsag. Jeg vil rigtig gerne læse om, hvad det er, du mener, jeg tager fejl på. Det vil jeg oprigtigt gerne. Jeg er ikke sikker, jeg er enig med dig, men jeg vil bare gerne lære mere. Det er nødt til også og til sidst at huske, at fakta, det er ikke en farlig ting. Det er noget, der er nødvendigt. Danmark, resten af Vesten, det er noget, vi skal passe på. Det er noget, der er blevet brugt årtier på at opbygge, og 100 på at opbygge. Folk, der ikke vil os det godt, bør ikke være her. Husk, det er ligegyldigt, hvilken hudfarve du har. Hvis du ikke vil Danmark det godt, så rejs hjem. Simpelt er det. Gør det værre, og det er det, vi bør kræve af vores politikere. Tak for i aften, og I får en rigtig, rigtig god